Tilbage i 1982 stiftede Tom Frank redningskorpset i Fredericia. Jamen, det var egentlig en form for autohjælp og reparation ude på vejen. Det var egentlig det, vi startede med. Onsdag den 1. juni var der så jubilæum, og Tom Frank kan da også se tilbage på de sidste 40 år. Men jeg kan se tilbage til en rivende udvikling, hvor jeg har været med til at egentlig starte en alternativ op til Falk, som egentlig havde. Da jeg begyndte, var det jo monopol, der kendte folk jo ikke andet. Og det var jo vanskeligt at bruge den monopol. Og det fik jeg egentlig. Jeg fik et godt at jeg samarbejde med GF Forsikring. Og jeg fik et godt samarbejde med mange andre kollegaer i landet, hvor vi så fik skabt en landsdækkende organisation. Virksomheden er i dag overladt til yngre hænder. Mine tre børn har overtaget butikken, hvor Pia er direktøren for selskabet. Man havde været med fra start af, fordi vi jo er vokset op i det. Så vi har været med, men jeg har været ansat i 30 år. Det er gået vanvittigt stærkt, og når man sidder, nu har vi siddet og kigget eller lavet på Facebook, hvor vi har sådan lavet gennem tiden med billeder, og der synes jeg er svært ved at forstå, at der er gået 30 år. Når man kigger sig i spejlet, synes man jo ikke, at der er gået 30 år, men når man ser på billeder af børn og børnebørn, så er tiden jo gået. Og udviklingen på bilerne kan man jo også se, der er sket lidt gennem tiden. Tom er da også glad for, at børnene driver hans livsværk videre. Jo, men det er da rigtig skønt at se, at de kan køre der videre, og de kan enes om det.